Så er 2024 ved at rinde ud. Et år, hvor jeg sprang ud i det nye årti, da jeg fyldte 30 år den 12. januar. Og samme dag blev det første personførende tog med 200 km/t kørt på banen mellem København og Ringsted, da de tyske IC1-vogne endelig kunne få lov til at hæve hastigheden fra 180 til 200 km/t i Danmark. 2 dage senere abdicerede dronning Margrethe, og vi fik en ny regent. Kong Frederik den 10. af Danmark. Den første talgostamme til DSB blev vist frem for pressen i starten af året. Og ved både Innotrans i Berlin og til Kulturnatten i København blev den vist frem for offentligheden. Selvom der nu er gået et helt år siden den første stamme ankom til landet, så bliver vognene desværre tidligt sat i drift til sommer næste år. Østbanen gennemgik en større renovering af sporene, som også betød en lukning af den gamle station i Rødvig. Den 3. april kunne S-banen fejre 90 års jubilæum. Og den 16. april skiftede Arriva navn til Go Kollektiv. Men det betød ikke, at driften blev bedre af den grund. Go Kollektiv har nemlig stadig mange aflysninger. Og især på Thybanen, hvor driften normalt er 2 timers drift, er togene ofte erstattet af busser hver dag. Nu forsøger Go Kollektiv at leje de gamle MR-tog fra Sea-Rail Safety. Og hvis testkørslerne viser, at køreplanen kan holdes, så vil Go Kollektiv måske indsætte dem på Svendborgbanen. Et andet selskab, som også er ramt af aflysninger, er SJ, som har haft færre afgange til København med deres X2000 i løbet af året, på grund af ombygninger af deres tog. I stedet slog snæltoget til og begyndte at køre mellem Stockholm og Københavns Hovedbanegård den 16. maj. Priserne for dette tog ligger helt nede på 298 svenske kroner per person. I weekenden den 1. og 2. juni blev der afholdt GM-træf i Wittenberge i Tyskland i forbindelse med MY's 70 års jubilæum. Her deltog flere MY'er fra både Danmark og Tyskland. Den 22. juni blev metroen M4 indviet til Sydhavnen og Københavns Syd, hvor blandt andet kongen klippede snoren over. Lollandsbanen kunne fejre 150 års jubilæum den 1. juli, hvor museumsbanen kørte nogle ture et par dage før, og både værkstedet og driftscentret havde åbent hus. Langå og Aalborg stationer blev ombygget, så der kunne installeres ERTMS. Den nye Storstrømsbro, som skal forbinde Sjælland med Falster, kunne afholde åbent hus ved deres byggeplads, og vi alle kunne gå en tur på den nye ufærdige bro den 15. september. Hovedstadens Letbane kunne også afholde åbent hus på deres værksted den 29. september. Og køreledningsanlægget til Holbæk kunne endelig tages i brug ved køreplansskiftet den 15. december. Ture med veterantog blev der ikke så meget af for mit vedkommende. Men vi fik besøgt Traingamia i stedet for, som er et rigtig sjovt sted, hvis man skal rystes lidt sammen. Jeg kører for meget hurtigt. Det eneste veterantogtur, vi har været på i Danmark i år, var med Brørup Vras veteranbane, som kunne præsentere deres nyrenoverede F-maskine 665, og dermed kunne køre i forspand med 2 F-maskiner den 26. maj. Danmarks Jernbanemuseum havde travlt med flytning af alt deres materiel fra Randers til deres nye hal i Marslev, og derfor var der ikke særlig mange togture fra deres side i år. Der blev ingen Interrail i år, men vi tog på en lille tur til Dresden i efteråret, hvor vi blandt andet også kørte med veterantog. Den video bliver lagt op på kanalen i det nye år. Så glæd jer til 2025, hvor vi nok også får en masse nye ting at se til. Også på jernbanen. Til sidst er der ikke andet end at ønske jer alle sammen et rigtig godt nytår, og vi ses i 2025.